Jeg hedder Mathias Valentin, og det her det er Rigsvang Stadion. Og kom ind på, så kan I se, hvad der skal ske. Og herinde der har vi så vores kontor her til højre, hvor der sidder nogle arbejdere en gang imellem. Og inde bagved der har vi vores sponsortelt, hvor der er spisning i forbindelse med vores indvalgkamp på alle vores kontorer. Ja, og det her det er så vores stadion, Rigsvangen, også kaldt Danmarks hyggeligste stadion. Som I kan se, så er det rigtig smukke omgivelser, og derfor også det hyggelige stadion, som der bliver kaldt. Her har vi så vores kantine. Ikke voldsomt stort, men hyggeligt. Og det er meget det, som vi går ud på her på Rigsvangen. Det er ikke så stort, men det er utroligt hyggeligt. Og så kan vi lige gå ind og se omklædningsrummet nu. Det er så her, har vores omklædning. Nogle der er vi 20-30 mand, så det kan godt blive lidt trængt, men det er nu meget hyggeligt, og man kommer hinanden med, både første og anden hold. Så det går, selvom der ikke er så meget plads. Ja, det er så bruser det her. Vi har jo lidt udfordringer med, at det ikke er så gode faciliteter. Og det kan vi blandt andet se her på vores bruser, hvor der er to, som ikke rigtig duer. Så vi har to bruser, som er gode, og det er vi så sådan 30 mand, der skal igennem efter hver træning. Så det tager lidt tid, men sådan er det jo. Det er der ikke noget at gøre.